Sammen i dag spiller Alex og Samuel. De spiller det her underligt, jeg ikke ved, hvad hedder. Det der var Alex, og det der var det stemmer. Hvad fanden de husker det her? Og her står Samuel, og der er den lille klub. Og det is, det er hockey, og sådan noget, men bordhockey kan man sige det. Og det er Alex, og der er... Og Nino fører Alex fører. Den her får et rundt til Alex. Alex er der. Alex er heroppe, hvor min hånd er. Der, og der var der Samuel. Så det er nemt. Og så slår de lige. Og så fører Samuel 2-1. Nej, så slår det lige. Er du glad for, at I står lige? Ja, jeg er rigtig glad. Er du glad for, at du fører, Samuel? Ja, jeg er rigtig glad for det, og jeg tænker bare, at sådan set, så kan jeg bare nå at vinde det her. Ja, men du skal først lukke kampen med 3 point, så er kampen helt lukket. Nej, jeg skal først komme op på 7, så har jeg vundet helt klart. Nej, det gør man ikke. Eller det kan man godt prøve. Lige nu er det... Det er stadig Samuel, der fører. Han fører 4-2. Og det er mig, der optager. Og jeg skal spille bagefter. Og jeg skal spille mod Sally. Og det her, det er mit team, som... Mit team er der ikke går, så der går her. Og det står Alex. Og det er så Sallys team. Og der står simpelthen 4-4. Hvordan har du det med, at det står lige? Ja, godt. Hvordan har du det med at føre? Rigtig godt. Okay. Tror du kan nå at vinde kampen? Ja. Sveder du? Ja. Sveder du, Samsam? Nej. Okay. Jeg sveder ikke sejr. Men jeg er glad for, at jeg vil vinde det her. Husk nu, Samuel, det er